Aarhus Rundt. Anders Birkow, Thomas Mørk og Asger Reher er med i Tre små mænd i Tivoli Teatret. Forestillingen er krydret med de musikalske verdensartister duoen Alain og Martin Chabry, og showet bindes sammen musikalsk med kapelmester Søren Sever Larsen og hans trio. Inden showet serverer hyggelige restaurantterrassen en træretters menu i de mere end 100 år gamle nostalgiske lokaler. Og her i forbindelse med vores show Tre små mænd i vores teater serverer vi en træretters menu, man kan nyde inde på restauranten, inden man går ind og ser forestillingen. I år består den af en varmt røget torsketatar, den bliver serveret med en tomat, vinaigrette og nye asparges. Til hovedret serverer vi en unghanebryst med forskellige sommergrønt og en mild sennepssauce. Og til dessert en hvid chokolademousse med bær. Forestillingen Tre små mænd kan ses frem til den 12. juni. TV3 Østjylland var en flue på væggen, da de tre små mænd fik en snak i omklædningsrummet. Så laver jeg noget sjov. Nej. Så jeg siger, skal det også have noget sjov? Det har vi også. Ja, men det... Anders har da et meget sjovt nummer. Ja, det. Ja, jeg må lige se den flue, der sidder der. Det er sgu da ulækker, mand. Det er godt nok nogle store øjne. Nå. Ja, lad den sidde. Det skal jeg måske bare være der. Nej, det jeg bare tænkte på, det var, at vi tager nogle af dine sjove numre ud og giver til Anders. Ja, han skal have noget hjælp. Han skal have noget krykker, så han kan blive sjov. Nej, men er det ikke en god idé at få noget sang ind også? Jo, jo. Nu prøv lige at høre her. I forhold til det der, jeg fornemmer med, at vi skal... Mine damer, Chabry og Sæt og Lars, ja, alt det der, ikke? Og hele det der, det er den energiniveau, der er heroppe, ikke? Ja. Og nu, mine damer og herrer, så går vi. Ja. Rød den ned, ikke? Fordi vi kommer ind. Fordi vi kommer ind, ikke? Men når det nu er sådan, når det nu er sådan, ja, så vil jeg næsten foreslå, at vi kommer fra salen igen. Så det ikke er en scenisk fuser. Altså næsten foreslå, at vi kommer fra salen igen. På en eller anden... Der sker et eller andet... Det er for meget anti... Det er bare en svær sal at gøre det i. Det er bare en svær sal at gøre det i, for vi kan kun komme op af en række. Jeg tror, måske kan man også gøre noget... Hvis man lader være med at gå fra salen, men holde fast, at man lige i scenesat det en lille smule mere, den med vores entré. Ja. Altså, at vi kommer ind lidt ligesom Chabrierne, og så... Altså, bam, bam, bam. Gud... Altså for så jeg mener, i stedet for vi det er lidt... Vi kan gå hen direkte og række hånden af det første række og sige goddag. Det er lidt, det, jeg tror måske det er det punkt der. Men det, kan, det er rigtigt nok, at det må ikke dale der. Eller komme ind fra scenen, og en eller to går ned i salen, og en anden op. Eller helt tredje, at tre små mænd, og så styrter vi ind og siger, hej alle sammen, hej alle sammen. Det er det jeg mener. Ja, ja. Så det ikke er med lige at give det et eller andet punkt. Ja, det er Anders, det var en rigtig, rigtig dårlig idé. Ja. Så den tager vi. Så den tager vi. Han skal have nogen idéer igennem, ikke? Så skal vi ikke sige, at Anders løber først ind, og så ser vi derude og ser, hvordan det går? Altså, du mener, at vi kommer ind med fuld energi? Ja. Ikke? Og så, hej, der var så. Det var mig godt. Det er dårligt til at lave. Jeg kom i tanke om, hvor sent. Står sådan en smørgrin her. Man kan se, det lugter langt, ikke? Jeg synes, vi prøver det i aften, og så lader vi Anders løbe først, så kan vi lige blive derude. Yeah. Så hænger han derinde. Det kan vi bare lave bord derude. Lad os ulægge den flue der. Ja, nu må den væk, altså. Nu. Tag den dog væk. Glå til. Har du ikke en fluesmæk, Anders? Nej, prøv at skåne.